Christian Bak, den første uge her i opstarten 2021 er ved at være overstået. Hvordan har det været at have spillerne tilbage her i IKAST? Ej, det har været dejligt at få dem ind. Lige se, hvor meget ferie de har holdt. Og bare få dem ud på græs eller kunstgræs. Det er jo lidt anderledes forudsætninger, vi har den her opstart. Men altid dejligt at få dem ind. Selvom vi ikke kan være så meget sammen, som vi gerne vil, så nyder vi at se drengene igen. Og hvordan har det været i sådan en uge med fem træningspas? Hvordan har I bygget op fra første dag og så til i dag her fredag? Jamen, de første dage er jo fysisk trænerdage, som vi kalder dem, hvor de får lov at teste, og hvor vi lige kommer i gang og ser spillerne an. Og så de næste par dage her, det har været en masse intensitet på banen, hvor vi har presset drengene, og hvor de har fået lidt løb. Og hvor det har været mere fokus på det fysiske og intensiteten end så meget taktisk. Og de har ikke skulle tænke så meget, men de har bare skulle op i gear. Og er de så op i gear? Jamen det skulle du næsten spørge dem om, men udefra set, så har vi haft nogle fantastiske træninger allerede. Der er sgu mange af dem, der ligner, at de i hvert fald ikke har ligget på sofaen eller på stranden, eller hvad de nu har lavet. De ser rigtig, rigtig fedt ud, mange af spillerne, og så er det selvfølgelig små ting, små fejl, koncentration. Og det kommer så, når vi nærmer os sæsonstart. Jamen det lyder jo meget lovende, og vi får også lille smugkig allerede her i næste uge med et par træningskampe. Hvad skal de bruges til? Om det er altid rart at skal man sige, spille sig i form. Det husker man også selv som spiller, det her preseason og løb og styrketræning, det er altid noget pis. Så nu hurtigt vi kommer i gang med at spille nogle kampe, nu bedre. Og det gør vi allerede næste uge, og vi har fire styks, inden vi skal stå og topfitte. Og derfor vi også trænere jo mulighed for at se nogle taktiske elementer, hvor vi vil tage et par stykker per kamp og sætte fokus på. Vi vil selvfølgelig ikke ændre det store, men vi vil rigtig gerne se, at spillerne hurtigt kommer tilbage til det niveau og den organisation, som vi har vist sidste års tid. Er der nogle bestemte fokuspunkter, uden du ligesom skal afsløre den hele taktiske spillestil, som I fokuserer på her i opstarten i år? Det er altid det typiske vil være, at man kigger for den defensive organisation på plads, og så lægger man lidt offensivt på. Vi kigger meget på helheden og kigger mest på intensitet, altså signaler, fysiske elementer i spil. Og det er på plads, så har vi så dygtige spillere, at så de små taktiske ændringer, der måtte være, dem tager vi hen ad vejen. Og 2021 opstarten er også lidt anderledes i år, i og med den er kort, og den kommer på bagkant af et rigtig hektisk efterår, og så er der heller ikke mulighed for at tage på træningslejr. Hvordan er det egentlig at være en del af? Jo, men det er jo, skal man sige, ens for alle, først og fremmest. Det er meget anderledes. Det er uden møder, det er uden social omgang med noget som helst indenfor. Og når jeg kan se, at det bliver minus 12 her om natten, den her weekend, vi skal op til, så bliver det bare anderledes. Vi er som klub nogen, der rigtig gerne vil være tæt på hinanden, tæt på spillerne, lave en masse sociale ting, ud over lige det at være på fodbold. Så for os er det en meget anderledes opstart. Heldigvis så er vores spillere de er i fantastisk humør, når vi er her. Så vi prøver at kombinere det lidt, og vi prøver så meget vi overhovedet må, når de har forudsætninger, og få det sociale med os. Men altså ens for alle, og det er jo sådan, det er lige nu. Det håndterer vi.